Jeg har været på arbejdsmarkedet hele mit liv og sluttet af på Jungers Industrier her i Køge. Og så blev jeg sygemeldt på grund af arbejdsskader. Og så kom det heroppe, der lige pludselig i opgangen med sumper. Og jeg ville jo gerne, jeg ville jo ikke gå op i et fitnesscenter, fordi at, der var alle de her tynde, smarte piger med alt deres sumpertøj på, ikke? Så der skulle jeg komme ind og præsentere en halvstor eller kæmpestor pige, hvad? Er det rigtigt? Du har sagt her, du er inde på reklame. Alarmen er nu slukket, og med lidt forsinkelse her tirsdag morgen vælter det ind til Pia Løfqvists Zumba Softhold. Fritidshjemmet Spidsen, der ligger i Ellemarken, har en fin lille hal med en god akustik. Og vi får lov til at tage kameraet med ind til det, der jo ellers er en ret privat dans. Jeg selv skulle stå deroppe og blive en, der underviste andre, det havde jeg slet ikke drømt om eller tænkt på. Og så siger Serbi, var det ikke noget for dig? Jo, lad mig bare prøve, tænker jeg altså. Når man sidder, og man var som jeg var eller er, så føler man, at man vil helst være alene. Man vil helst kun være sammen med en, der er tæt på en, eller bare være sig selv. Man har ikke lyst til at deltage i noget, man har ikke lyst til at være i selskab med nogen. Nej, du kan ikke finde noget Trine selv, mand. Man vil bare sidde og så tænke, hvad er det egentlig, der er sket? Hvorfor har du det sådan? Og så ryger tankerne automatisk tilbage, der hvor man 100% ved, ens liv bliver noget møg. Så skal vi vende, og det er altid højre fod, vi vender på. Så vi får næsen, så vågner man lige pludselig op, og pludselig finder man, nu kom zumbaen ind i mit liv. Pludselig fandt jeg ud af, der er der noget, du duer til. Altså, det er ikke nemt, når man er vant til bare at stoppe i munden. Jeg kunne også godt sagtens finde på at spise en hel pose ostechips, eller et eller andet, eller flæskesvær. Men jeg sagde til mig selv, mandag morgen, så starter et nyt kapitel for dig med en ny kost. Og jeg gjorde det. Alt hvad jeg havde af usund mad ved køleskabet, det smed jeg ud. Sådan. Håber på at se jer igen på tirsdag.